500 burpees, når I kommer tilbage. Kom så. Godt, dreng. Næste. Også jer, husk at squatten den er helt nede. Det er det, der gør den svær, den her. Kom ned i den squat, ellers så må I lave den separat. Kom nu ned i den squat. Det går ikke, det der. Prøv nu at komme ned i den squat. Det er røvirriterende, jeg står og råber af. Stærk, Christina. Præcis sådan der. Stærk, Torben. Ja, nu har I fanget den. Godt. Ja. Kom nu, Christina. Mangler 4,5 runde. Godt. Så fjern lige det der ligger der. Ja, jeg ved det. Godt tempo. Jerndødt tempo. Super. Dårser. Det er nice. 18, 19, Næste. 20. Godt. Sådan. Fyr den af. Det er ikke, hvad siger klokken? Nej. Det er godt. Sæt den ned nu, ikke? Nej, I må ikke sætte den ned nu, vel? I må sætte ned, når I kommer i mål. Sidde med den op. Fuck it. 4, 3, 2, 1. Værsgo. Godt arbejde. Ja, I forsøger alle sammen. Der skal bare være en, der har gennemført en. Godt, Torben. Der har vi en. Stærkt. Godt forsøgt. Stærkt. Når I kommer herind for enden, så stiller I kettlebellen ned. Så stiller I alle sammen klar til at sidde i jeres hold. Og så siger jeg til, når I må sidde. I skal ned og sidde i parallel, og vi starter om 5 sekunder. 4, 3, 2, 1. Værsgo at sidde. Der er 10 sekunder endnu. 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Værsgo. Ned og forsøg at lave en armbøjning, og bare se en lave en, så er det sådan set godt. Vi skal alle sammen lige have et forsøg. Godt, Jesper. Der har I den ene. Så er det bare forsøgene der. Fint. Det var forsøg værd. Godt. 36, 26.